Hej, jeg er Asbjørn in the Strange Ears, og jeg skal fortælle lidt om, hvordan det er at være mentorit på Promus. Hvad har du fået ud af at være en del af Promus mentorordning? Man kan sige, at det er jo fantastisk at få chancen for at få nogle råd fra de der gamle rotter i branchen. Fordi der er jo mange ting, som sådan helt grøn, spirende kunstner, som er et puslespil og en jungle, og der er det enormt fedt bare at ligesom få noget rådgivning der, hvor det er allermest uoverskueligt. Og det har jeg fået. Du har Jesper Bay som mentor, og nu har du haft hvor mange samtaler med ham? 3-4 stykker. 3-4 stykker. Ja. Hvordan fungerer dit samarbejde med ham? Jeg kommer jo meget med der, hvor jeg er lige nu. Altså man kan sige, til at starte med, så kom jeg med... der skulle jeg ikke engang spille på spot endnu. Der havde jeg ikke fået det at vide endnu. Vi startede før, jeg havde fået at vide, at jeg skulle spille på spot. Og hvor vi ligesom gik ud fra, at jeg skulle det på en eller anden måde, for at have et sted at starte, og hvordan man så skulle arbejde ud fra det. Og så næste samtale havde jeg fået at vide, at jeg skulle spille. Og så kunne vi jo lige pludselig begynde sådan at realisere de planer, vi havde lagt. Og så handlede det også om for Jesper at finde ud af, hvor jeg stod midt i hele det her pladeindspilning og få et indblik i musikken. Og jeg tror heldigvis, at han kan spejle sig i den. Så det har selvfølgelig også gjort, at vi har et frugtbart samarbejde. Har det mest været tips til, hvordan musikbranchen fungerer, eller har det været mere konkret, at nu gør du sådan og sådan? Det har været meget konkret, ja. Og det er også lige præcis det, jeg har haft brug for. Altså sådan virkelig i forhold til altså planer, hvilken fremgangsmetode har vi? Hvad er det for, hvordan skal jeg kontakte pladeskaber? Og hvor han ligesom har givet sådan nogle helt konkrete, jamen du skal sende en pakke med det her, det her, det her, sådan, så du bliver præsenteret som kunstner, og de får et indblik i, hvad du er for en. Har du fået lektier for? Ja, det kan man godt sige. Altså, men mest af alt kan man sige, at det er et spark i røven for mig, fordi at jeg har jo lyst til at lave de lektier der. Det er bare en måde, hvorpå det bliver lettere og mere overskueligt. Så altså, det er skide sjove lektier, fordi jeg har jo lyst til at vide en hel masse om den branche, jeg skal bevæge mig i mange år forhåbentlig. Hvordan, nu skal du spille på spot, hvordan ser de sådan nærmeste planer eller forventninger til fremtiden ud for dig? Jamen, vi har jo øvet helt vildt meget med bandet. Det er en meget kompliceret opsætning, vi har sindssygt meget gear. Så det har virkelig været et puslespil også at få det til at fungere. Så det har virkelig været sådan lag for lag i øveren. Og der er virkelig kommet rutine på nu, og vi har fået lavet et pissegodt sæt, og de er så skarpe, de drenge der, så jeg kan stå og være helt fri på scenen. Og så når hele den her storm ligesom er lidt nede igen efter spot, så skal Jonas og jeg lave pladen færdig hen over sommeren. Og hvornår skal den udgives? Det ved jeg ikke endnu. Det kommer helt andet på et pladeskab nu. Tak for det.